1980, jeg er født i 64. 1980, så mødte jeg Randi inde på Gråbrød Torv, og sagde, hvorfor ikke? Så knæpper vi sgu hende der. Og der var min mors bedste veninde. Der var jeg 16 år gammel, hun var 32. Gik jeg rundt sådan her, og bare førte mig frem som en... Jeg tror, jeg kom ind på det dyreste diskotek i hele Danmark. Som 16-årig. Jeg tror, det dørmand spurgte om legitimation. Han var ved at skide i bukserne, mand. Stod der bare der. Hvem styrer det her? Sådan her. God aften. God aften. Gik der en stewardesse på den ene side, og min mors bedste veninde på den anden side. Den ene havde en rævepels på, den anden havde en ulvepels på. Og så gik jeg sådan her. Jeg tror, at manden tog at spørge om min alder. Overhovedet ikke. Og sådan gør jeg bare. Fræk sig med slagtehund på den rigtige side. Og så nogle gange så får der nogen på låget, selvfølgelig. Det fedeste er, når du får en på låget, ikke også? Så møder du op næste dag, om du er fuldstændig smadret i hovedet, møder du op næste dag og siger tak for i går. Det var skide hyggeligt. Så ved de godt, så har de et problem. Men er det gået ned og bare Nej. Det der er helt fidusen, det er, når du endelig får den der kæmpe røvfuld, ikke også? Så være fræk eller hvad som helst. Det er slet ikke det, der er som. Det der er meningen, det er, næste dag, så møder du op som gentleman på det sted, du har fået røvfulden på, og siger tak for i går, det var skide hyggeligt. Og så kigger de på dig og siger, ham der, han er sgu ikke en af dag. Og så ved de, igen slår det ihjel. Så har du vundet. Det var dagens visdomsord. Nej, jeg er skidt af. Tak for det, mand. Det er sgu sjovt at bolde. Helt små bedste veninde. 16 år. Det er sjovt.